dag med dig. Ja, eller god aften, skulle jeg måske hellere sige. Jeg håber, du har sat dig godt til rette, for nu skal du høre en spændende historie. Forresten, prøv engang at trække vejret dybt. Kan du mærke, hvordan luften strømmer ned i dine lunger? Godt. Prøv så at føle på dit hjerte. Kan du mærke, det slår? Måske ikke så kraftigt lige nu, men hvis du har løbet stærkt og er blevet forpustet, så kan du i hvert fald mærke det. Hjertet er en meget fin mekanisme, som arbejder hele tiden, også mens du sover. Der er også en meget fin mekanisme inde i dine ører, som gør, at du kan høre mig lige nu. Og sådan består et menneske af en hel masse forskellige ting, som gør, at vi kan høre og se og tale og bevæge os. Det er alt sammen noget, som naturen selv har sørget for, da vi blev født. Både du og jeg stammer jo fra vores mor og far. Ja, det vil sige, kan vi nu være helt sikre på det? For nu skal du høre. Mit navn er Frankenstein. Jeg er videnskabsmand og doktor. Du kan måske godt høre, at mit navn ikke er her fra landet. Jeg stammer nemlig oprindeligt fra den sydligste del af Tyskland. Helt dernede, hvor der er høje bjerge og gamle borge og små, hyggelige byer i dalene. Det var netop i en sådan hyggelig lille by, at jeg oplevede den hændelse, som... Nej, jeg ved ikke rigtig, om jeg vil fortælle dig om den. Synes du, jeg skal fortælle dig om den? Jamen, så får du lov til at høre den. Men så er det altså ikke min skyld, hvis du ikke kan sove bagefter. Det hele foregik, mens jeg stadig var en ganske ung videnskabsmand. Jeg var faktisk kun lige blevet færdiguddannet på universitetet, men jeg var så optaget af alt det, jeg havde lært om, hvad et menneske bestod af, så jeg efterhånden blev overbevist om, at det måtte kunne lade sig gøre at bygge et menneske. At gøre et væsen levende, som man selv havde samlet. Det var faktisk min hemmelige drøm. Jeg begyndte at lede efter et sted, hvor jeg kunne indrette et laboratorium. Det skulle ligge temmelig ensomt, så jeg kunne eksperimentere i fred. Langt om længe fik jeg besked om et sted, som måske kunne bruges. Det var en gammel borg, som lå helt oppe på toppen af et bjerg. Borgen viste sig at være billig til salg, så jeg købte den. Få dage efter havde jeg pakket mine ejendele og sad nu i toget på vej til mit nye hjem. Og til stedet, hvor jeg skulle forsøge at gøre min hemmelige drøm til virkelighed. Det var en temmelig lang rejse, og jeg var godt træt, da toget endelig rullede ind på stationen, hvor jeg skulle af. Jeg var spændt på, om der var nogen, der ventede på mig. Jeg havde nemlig haft en annonce i avisen om en medhjælper til laboratoriet. Men kun en enkelt havde søgt stillingen. Så jeg havde telegraferet til ham i forvejen med besked om, at han var ansat. Og at jeg gerne ville hentes ved toget. Jeg glædede mig til at møde ham. Det var blevet sen aften, så da jeg steg ned på perronen, var der ingen at se. Toget satte i gang igen og forsvandt i en kurve, og jeg stod nu helt alene. Havde han ombestemt sig? Eller glemt mig? Jeg stod i skæret fra en søvnig lampe på stationsbygningen. Pludselig så jeg en skygge bevæge sig hen i mørket bag en trækvogn. En lille, mærkelig skikkelse kom langsomt hen imod mig. Skikkelsen var ikke meget større end et barn, og den var underligt pukkelrygget og haltede på det ene ben. Den kom nu ind i lyset fra lampen på muren, og jeg så, det var en mand, ja nærmest en dværg, mærkeligt skabt, men med venlige og lidt sørgmodige øjne. Han styrede lige hen imod mig og sagde så høfligt med en hæs stemme. Dr. Frankenstein, formoder jeg. Jeg er deres nye medhjælper. Mit navn er Igor. Denne vej.
Han førte mig ud af stationen til en gammel hestevogn, der holdt parat. Han tog mine kufferter og smed dem uden besvær op på ladet og gav mig tegn til at sætte mig op på bukken ved hans side. Hesten satte i rask trav, og vi rullede nu hen ad landsbygaden. Snart lagde vi byens huse bag os. Vi passerede landsbykirken og en gammel kirkegård. Og et øjeblik efter rullede vi ud på en spinkel træbro, som førte over en vild og fossende flod. Igor greb min arm og pegede opad. I det svage lys fra månen så jeg omridset af en gammel borg højt oppe over os. Det var åbenbart mit nye hjem og laboratorium. Jeg blev lidt uhyggelig til mode. Deroppe skulle jeg bo og arbejde, kun i selskab med den lille, besynderlige mand, som sad ved min side og styrede hesten hen ad den mørke vej. Vejen gik nu stejlt opad, og jeg mærkede en kold vind mod mit ansigt. På begge sider af vejen var der store gran- og fyrretræer. Hesten trak langsommere, og vejen snåede sig opad i skarpe kurver, højere og højere op ad den skovklædte bjergside. Efterhånden sænkede der sig en tæt tåge over vejen, men Igor lod til at kende turen. Træerne blev mindre, bevoksningen mere primitiv, og til sidst kørte vi langs de nøgne klippevægge. Så drejede vejen skarpt igen, og pludselig lå borgen foran os. Igor sprang ned fra vognen, tog mine kufferter og begav sig mod porten, der lå som et sort, gabende hul i stenmuren. Jeg fulgte langsomt efter. Porten stod på klem. Hængslerne var rustne, og plankerne var sorte af elle. Igor gjorde tegn til mig om at gå først ind. Jeg tøvede et øjeblik og skubbede så porten helt op. Der var bælmørkt indenfor, men Igor fandt en lysestump i sin lomme og tændte den. I det blafrende lys kunne jeg se en stor forhal med en bred trappe, som snoede sig op i borgens indre. Ved siden af den førte en smallere og temmelig stejl trappe dybt ned i kælderen. På murene hang der gamle våbenskjold side om side med rustne jernopsatser, som engang måtte have båret fakler. Og der hang støvede malerier af dystert udseende mænd i middelalderens rustninger og dragter. Igor skubbede til mig og førte an op ad den brede trappe. Vi kom op i en stor sal, sikkert borgens gamle riddersal. Taget var styrtet sammen hen i den ene ende, og månelyset faldt ned på det gamle stengulv. Men det måtte være længe siden, der havde siddet nogen til bords her. Nu var der kun flagermus tilbage og sorte edderkopper, som kryb frem og tilbage i deres spil. Igor skubbede igen til mig og pegede opad. Vi fulgte igen stentrappen højt op, til den til sidst endte ved en dør. Den var låst, men Igor havde nøglen. Værsgo, Dr. Frankenstein, sagde han. Jeg trådte udenfor. Igors lysestump var ved at brænde ud, men han tændte op i kaminen henne ved endevæggen, og i lyset herfra så jeg, at jeg stod i et temmeligt stort tårnværelse, hvor der var usædvanligt højt til loftet. Taget så ud til at være helt, men fra et hjul på den ene væg førte et par solide kæder op til noget, der lignede et par lemme. Taget kunne altså åbnes. Måske havde rummet engang været en slags observatorium, hvor man kunne betragte stjernerne gennem en kikkert. Noget kunne tyde på, at det var her, jeg skulle indrette mit laboratorium, og da jeg så, at der var lemme i taget, fik jeg en ganske særlig idé. De følgende dage brugte jeg på at gøre laboratoriet klar til brug. Jeg sendte Igor afsted med vognen efter de forskellige instrumenter, jeg skulle bruge. Og selvom jeg havde været lidt bange for ham i starten, viste han sig at være en dygtig og meget flittig medhjælper. Derfor gik der kun en uges tid, så var alting på plads. Men nu måtte jeg til gengæld også røbe for Igor, hvad jeg havde sindet. Jeg havde faktisk ventet, at han ville ryste på hovedet og gå sin vej, når jeg fortalte ham det. Men han så bare på mig og sagde, Kirkegården, Dr. Frankenstein, kirkegården, der finder de alt, hvad de skal bruge.
I går og jeg spiste til aften i dyb tavshed. Jeg sad og tænkte, om jeg skulle opgive min drøm om at bygge et menneske i laboratoriet. Men nej, det måtte kunne lade sig gøre. Da vi havde spist, gik jeg op i tårnværelset for at kontrollere mine instrumenter, og da klokken var hen ad 11, bankede Igor på døren. Vognen er klar, Dr. Frankenstein, sagde han. Jeg tog min frakke på og fulgte ham tavs ned ad stentrappen og ud til vognen. Hesten var urolig og stampede utålmodigt i jorden, næsten som om den vidste, hvor vi skulle hen. I det, jeg sprang op på bukken, så jeg, at der på ladet lå trækasser, spader og lygter. Igor satte hesten i gang, og i fuld fart rullede vi ned ad den stejle bjergvej. Jeg sad i dybe tanker. Det var koldt, og jeg begravede hænderne dybt i frakkelommen. Så standsede vognen. Vi holdt foran kirkegården. Igor tændte en lygte, tog en spade og listede forsigtigt ind på kirkegården. Jeg listede efter. Kirkeuret slog 12 midnat. Jeg gøs. Gravstenene var skæve og slidte, og i det flakkende skær fra Igors lygte kunne jeg se navnene på mennesker, som var døde for over 100 år siden. Han førte mig hen til en grav og pegede på gravstenen. Den var ganske ny. Jeg kunne læse, at manden var død så sent som i sidste uge. Jordoverfladen bar stadig spor af, at det ikke var længe siden, han var gravet. Det var en morder, hviskede Igor hæst. Han blev halshugget. Igor satte spaden i jorden. Med skælvende hænder holdt jeg lygten, mens jeg betragtede Igor, som trængte dybere og dybere ned i graven. Pludselig stødte han mod noget hårdt. Det var kistelåget. Han fejede det sidste jord væk med hænderne og satte spaden ind under låget. Det knagede i træet, da han brækkede kisten op. Den døde krop lå med hænderne foldet, mens det afhuggede hoved lå løst for sig selv. Det døde ansigt var stivnet i et udtryk af skræk og smerte fra det øjeblik, da bødlens økse skilte det fra kroppen. Jeg vendte mig bort, mens Igor greb fat om livet og slæbte det ud i en af trækasserne på hestevognen. Igor dækkede graven til igen og førte mig hen til en anden grav. Igor gravede igen og slæbte det næste lig ud på vognen og dækkede igen til major. Nu var vi færdige. Igor sprang op på bukken. Jeg satte mig tavs ved siden af ham, og i strakt galop rullede vi hen ad vejen. Og snart nåede vi borgen med vores uhyggelige last. I de følgende uger arbejdede Igor og jeg dag og nat i tårnværelset med at skabe det menneske, jeg havde drømt om. Et menneske, som var sat sammen af dele fra afdøde, og som jeg skulle give liv af videnskabelig vej. Endelig en sen aften var vi færdige. På operationsbordet foran mig lå et udstrakt lægen dækket af et hvidt lag. Det var livløst, men jeg havde gjort mig mine tanker om, hvordan det måske kunne vækkes til live. Kraftige uvejr forekom temmelig tit her i bjergen, og jeg skulle bringe mennesket til live under sådan et uvejr. Jeg vidste, at et lyn rummede en utrolig kraftig elektrisk strøm, og jeg forestillede mig, at et lyn, som slog ned lige over os og gik gennem mine instrumenter, kunne bringe liv til min skabning. Jeg huskede lemmene i taget. Dem skulle jeg bruge. Men først måtte vi vente på torden. Jeg så ud af vinduet. I horisonten kunne jeg se store, sorte skyer trække sig sammen. Det trak op til torden. Men ville uvejret komme denne vej? Jeg kunne ikke sove den nat. Jeg hørte, hvordan uvejret kom nærmere, og hvordan regnen begyndte at piske på ruderne. Kraftige lyn skar gennem luften og blev fuldt af øredøvende tordenbrag. Skulle det mon være i nat? Pludselig kom Igor styrtende ind ad døren. Det er lige over os! Råbte han. Jeg sprang ud af sengen og løb så hurtigt jeg kunne op i laboratoriet.
Luk taget op, Igor! Han drejede på det store træhjul, og kæderne raskede, da de to store lemme gled til side. Jeg skyndte mig hen til instrumenterne og trykkede på en knap. Viserne på målerne slog kraftigt ud. Luften måtte være ladet med elektricitet. Klar ved hejseværket! Uværet var nu så kraftigt, at jeg måtte råbe af mine lungers fulde kraft. Regnen strømmede ned i laboratoriet gennem det åbne tag, og himlen var fuldstændig sol. Nu! Igor drejede hurtigt på et håndsving, der sad på væggen. Tunge modvægte gled som sorte skygger ned langs de gamle mure, mens operationsbordet med det tildækkede lægeme langsomt blev hejst op til åbningen i taget. Jeg løb hen til et andet måleinstrument og drejede på en kontakt. Der lød et brag. Strømmen var stærk, og jeg så nu, at ledningerne, som førte fra operationsbordet og ned til instrumenterne, begyndte at gløde. Luk taget! Råbte. Skynd dig! Igor løb hen til hjul. Kæderne raslede, og de to lemme gled langsomt mod hinanden og faldt på plads. Sæt bordet! Han drejede nu på håndsvinget, og operationsbordet kom langsomt ned fra loftet. Det hvide lag over mit menneske var gennemblødt af regn. Den ene hånd var gledet ud og hang slapt ned over bordkanten. Jeg stod spændt og så, hvordan operationsbordet langsomt dalede det sidste stykke, til det igen stod på gulvet. Så gav det et sæt i mig. Hånden bevægede sig. Jeg flåede lagene til side. Han lå med lukkede øjne, men han trak vejret. Jeg følte på hans hjerte. Det slog. Han stønnede svagt, og hånden bevægede sig igen. Vi løftede operationsbordet på højkant, så han kunne stå op. Og nu, langsomt åbnede hans øjne sig. De stirrede forbavset på Igor og mig. Det løb mig koldt ned ad ryggen. Mens han havde ligget ned, havde jeg ikke spekuleret på, hvor stor han i grunden var. Men nu, da han stod op, indså jeg først, at jeg havde skabt, ja, nærmest en kæmpe. Han var mere end 2 meter høj. Hans skuldre var brede, og hans kraftige arme var så lange, at de næsten nåede ned til knæene. Hans ansigt var grusomt. Det var morderens ansigt. Han udstødte en svag, brummende lyd og begyndte langsomt og med tunge fodtrin at bevæge sig hen imod mig. Pludselig vendte han sig om og begyndte at nærme sig Igor, som trykkede sig op ad væggen. Skabningen snærede vredt af ham og strakte armene ud mod Igors hals. Stop! Råbte jeg. Min skabning stoppede og så på mig. Sæt dig! Igen. Han adlød og satte sig tungt på en træstue. Igor tørrede sveden af sin pande og stillede sig hen bag mig. Skabningen lystrede åbenbart mig. Men hvor længe? Han så ud til at have enorme kræfter. Hvad kunne han ikke finde på? Hvad var det dog, jeg havde skabt? Var det et uhyre? Ja, hvis du tør høre resten af historien, så er det nu, du skal vende båndet om. Er du der igen? Godt. Ja, sikke en situation, jeg havde bragt mig i, var. Og hvad skulle jeg gøre? Ja, hvad ville du have gjort, hvis du var mig? Nå, pludselig fik jeg en idé. Igor havde fortalt mig, at den stejle trappe, jeg havde set lige inden for porten, førte ned til en fangekælder dybt nede i bjerget. Jeg måtte forsøge at få uhyret lukket inde dernede. Jeg tog en fakkel og tændte den. I det samme skreg kæmpen af angst og vede tilbage. Jeg kunne forstå, at det var ilden, han var bange for. Gå! Sagde jeg og pegede mod døren. Han tøvede et øjeblik. Så nærmede jeg mig ham med faklen, og han rejste sig tungt. Han gik ud af tårnværelset og bevægede sig langsomt ned ad stentrappen.
Hans tunge fodtrin gav genlyd, og hans skygge tegnede sig i enorm størrelse på de gamle mure. Igor var stadig skræmt fra vid og sans, men listede efter os i sikker afstand. Vi gik nu ned ad den stejle trappe til fangekælderen. Den snodede sig dybt ned i klippen under borgen og endte så ved en dør. Jeg holdt skabningen på afstand med faklen og skubbede døren op. Gå ind, sagde jeg. Uhyret så på mig, men adlød. Vi kom ind i fangehullet. Det var ikke særlig stort, og væggene bestod til alle sider kun af den rå klippe. Gulvet var dækket af gammelt halm, og hen i et hjørne var der boret solide jernbolte direkte ind i væggen. Et par store, rustne lænker lå på gulvet. Jeg beordrede ham hen til lænkerne. Igor nærmede sig og smækkede hurtigt de solide jernringe om uhyrets hænder og fødder. Han sad nu i halmen i lænker og så efter os, da vi forlod ham. Da vi gik op ad den stejle trappe til forhallen, hørte vi ham skrige højt og jamre nede fra fangeren. Jeg hørte, hvordan han fortvivlet rev i lænkerne for at komme fri. Jeg havde dårlig samvittighed over at have lukket ham ind, men jeg var alt for bange for ham, til at jeg turde se ham igen. Jeg gav Igor besked om at bringe mad og vand ned til vores fange, og kort efter forsvandt Igor ned ad den stejle trappe, bevæbnet med en fakkel, så han kunne holde uhyret på afstand. Jeg stod i forhallen og ventede. Pludselig hørte jeg et øredøvende skrig nede fra fangehullet, og et øjeblik efter kom Igor styrtende op ad trappen. Han smilede imod mig. Uhyret er bange for mig, Dr. Frankenstein, væsede han. Jeg holdt faklen helt hen til hans hoved og sagde, at hvis han ikke opførte sig ordentligt, ville jeg brænde ham. Igor, sagde jeg, for Guds skyld, du må ikke drille ham, du må ikke hisse ham op. Jamen, han er bange for ilden, grinede Igor. Og han er bange for mig. Jeg var rædselsslagen. Hvad kunne der ikke ske, hvis uhyret slap fri? Jeg tog min frakke på, spændte hesten for vognen og kørte ned ad bjergvejen. Jeg havde truffet min beslutning. Jeg ville køre ned til landsbyens politimester og melde mig. Jeg ville fortælle ham, hvad jeg havde gjort og bede ham om hjælp. Det kunne ikke fortsætte sådan her. Jeg kørte ind i landsbygaden og passerede jernbanestationen, da jeg pludselig hørte en stemme råbe mit navn. Jeg standsede vognen og vendte mig om. Det var en kvindestemme, og nu fik jeg øje på en ganske ung kvinde, der stod uden for stationen med en kuffert i hånden. Hjertet røg op i halsen på mig. Det var Elisabeth. Min barndomsveninde, som jeg håbede på at kunne gifte mig med en dag. Jamen, hvad lavede hun her? Jeg løb hen til hende. Åh, jeg har været så urolig for dig, sagde hun. Hvorfor har du ikke skrevet til mig? Jeg kan altså ikke lide, at du bor helt alene her og bare arbejder hele tiden. Jeg skulle lige til at fortælle hende om, men jeg lod være. Nu er jeg altså kommet for at besøge dig, og jeg bliver, sagde og smilede. Jeg løftede hende op på bukken, sprang op og vendte vognen og begyndte at køre tilbage til borgen. Hvad skulle jeg gøre? Skulle jeg fortælle hende det hele? Nej, ikke endnu. Jeg standsede vognen uden for porten og sprang ned fra bukken. Jeg hjalp hende ned og greb hendes kufferter på landet. Men så opdagede jeg pludselig noget. Porten stod åben. Nå, kunne det være mig, der havde glemt at lukke den efter mig, da jeg kørte? Jeg førte Elisabeth ind i forhallen og kaldte på Igor. Der kom intet svar. Så kaldte jeg igen. Jeg kunne ikke høre noget. Så gik jeg op ad den brede stentrappe og så ind i den sammenstyrtede riddersal. Der var ingen. Elisabeth fulgte efter mig, og jeg gik nu op i laboratoriet. Forunderligt. Døren stod åben. Jeg tog en fakkel og tændte den. Rummet stod, som vi havde efterladt det i nat. Pludselig skreg Elisabeth. Hun havde fået øje på noget henne bag operationsbordet. Det var en mørk skygge. Jeg løb derhen.
skæret fra faklen faldt ned over Igors vidt åbne, skrækslagne øjne. De var glansløse. Igor var død. Hvad var der sket? Så opdagede jeg nogle kraftige blå mærker på hans hals. Han var blevet kvalt. Mærkerne var dybe. Morderen måtte have haft enorme kræfter. En frygtelig tanke slog ned i mig. Jeg løb ned ad trapperne, mens mit hjerte slog hurtigere og hurtigere. Jeg næsten sprang ned ad den stejle stentrappe til fangekælderen. Døren var slået i stykker. Lænkerne lå i tusind stykker på gulvet, og uhyret var der ikke. Jeg løb op ad trapperne. Lås porten, Elisabeth, og luk ikke op for nogen. Lov mig det. Jeg sprang op på vognen og kørte for fuld fart ned mod landsbyen. Jeg spejdede til alle sider, mens vognen rullede ned ad vejen. Hvor var han gået hen? Jeg måtte finde ham, inden han... Jeg tog næsten ikke tænke tanken til ende. Hvis han var gået ned ad bjergevejen, måtte vi have mødt ham, da vi kom kørende. Var han klatret ned ad skråningen? I fuld fart kørte jeg ind på landsbygaden. Der var ikke et menneske. Jeg standsede vognen og lyttede. Jeg synes, jeg kunne høre en svag, mumlende stemme. Det lød, som om de kom henne fra tår. Jeg kørte hurtigt derhen og så nu, at alle landsbyens beboere stod foran rådhuset. Deres ansigter var ophidsede, og jeg forstod, at der måtte være sket noget forfærdeligt. På rådhusets trappesten sad en mand og græd. I sine arme holdt han en ganske lille pige. Vandet drev fra hendes kjole og hår ned på jorden. Var hun druknet, eller... Hun er blevet myrdet, sagde manden grædende. Min kone så morderen. Det var et uhyre, sagde manden igen. Han var næsten 3 meter høj. Alting kørte rundt i hovedet på mig. Nu turde jeg ikke længere afsløre mig. Jeg turde ikke fortælle til nogen, at jeg vidste, hvem morderen var. Jeg kom pludselig i tanke om Elisabeth. Hun var alene på borgen. Jeg sprang på vognen og piskede mod hesten. Hjulene knagede i de skarpe sving. Jeg var ulykkelig og skrækslagen. Tænk, hvis der var sket noget med Elisabeth. Endelig holdt jeg foran borgen. Jeg sprang ned og løb hen til porten. Jeg kunne ikke høre en lyd derindefra. Var jeg kommet for sent? Så hørte jeg fodtrin inde fra forhallen. Det var ikke tunge fodtrin. Det var Elisabeths. Hun lukkede porten op, og jeg drog et lettelsens suk, da jeg så, at hun var uskadt. Jeg tog hende i mine arme. Åh! Elisabeth var fuldstændig udmattet oven på alt det skete. Hun trængte til hvile, så jeg lagde hende i seng, og snart efter sov hun. Selv gik jeg op i mit laboratorium for at tænke hele den ulykkelige situation igen. Så hørte jeg pludselig fodtrin udenfor. Tunge fodtrin. Og nu bankede det på døren. Døren gik op. Uhyret stod foran mig. Gå væk! Forsvind! Han så på mig. Vi skal snakke. Dr. Frankenstein, sagde. Jeg rystede af skræk og svarede ikke. Så fortsatte han. Du har skabt mig af døde menneskers kroppe, og du har lagt mig i lænker. Hvad vil du stille op med mig? Tror du måske slet ikke, at jeg gerne vil være et godt menneske? Hvordan skal jeg kunne være det, når du har skabt mig så uhyggelig, at alle løber deres vej, når de ser mig? Der er slet ingen, der vil snakke med mig, og der er ingen, der vil være god ved mig. Og det er din skyld. Den lille pige fra landsbyen blev bange og råbte af mig. Jamen, jeg ville jo bare lege. Men, og så kom jeg til at klemme for hårdt om hendes hals. Hans øjne blev våde,
mens han fortalte. Og jeg så, at der gled en tåre ned ad hans kind. Forstår du ikke, hvor ensom jeg er? Så skiftede han pludselig tonefald. Men du, Dr. Frankenstein, du skal hjælpe mig. Du skal lave en kone til mig. Du skal lave et menneske, der er skabt ligesom mig. Måske vil det menneske kunne lide mig. Så vil vi sammen drage langt bort, og du vil aldrig se os mere. Det tør jeg ikke, sagde jeg. Uhyret så på mig. Du har en uge. Om en uge kommer jeg tilbage, og så skal du have lavet et menneske, eller så... Han sendte mig et truende blik, gik hen til døren og forsvandt. En uge. Jamen, jeg kunne ikke. Og jeg ville ikke. Dagene gik, og jeg havde det forfærdeligt. Jeg kunne umuligt have arbejdet, selvom jeg eventuelt havde ville. Så om sen aften hørte jeg fodtrin udenfor. Det bankede på porten. Jeg lå i min seng og rørte mig ikke. Så bankede det hårdt igen. Så hørte jeg et brag. Han forsøgte at sprænge porten. Han lagde kræfterne i, og nu hørte jeg, hvordan træværket gav. Jeg hørte hans tunge fodtrin op ad stentrappen til laboratoriet. Så blev der stille. Pludselig hørte jeg et skrig af raseri og skuffelse, og langsomme truende fodtrin, som nærmede sig ned døren. Jeg lå helt stille, og ventede hvert øjeblik at se dørhåndtaget blive trykket ned, og hans enorme skikkelse træde ind i mit værelse. Fodtrinene nærmede sig. Nu var de lige uden for min dør. Men så gik de videre. Og nu blev der pludselig helt stille. Så hørte jeg et skrig inde fra det næste værelse. Det var Elisabeth. Jeg sprang ud af sengen og løb ind til hende. Men det var for sent. Jeg så kun skyggen af uhyret, som klatrede ud af vinduet og forsvandt. Elisabeth lå helt stille på sengen. Hun var død. Han havde kvalt hende. Jeg sank ned på sengen og sad længe og holdt hendes livløse krop i mine arme. Jeg var dybt ulykkelig, men samtidig var jeg rasende over hans grusomme og meningsløse hævn. Jeg skyndte mig i tøj, sprang på hestevognen og kørte ned mod landsbyen. Nu måtte han stoppes, koste hvad det ville. Oppe fra bjergvejen kunne jeg se et flakkende lysskær nede i landsbyen. Det så ud, som om det brændte dernede. Da jeg kom nærmere, kunne jeg nu pludselig se en rasende menneskemængde med fakler. De var bevæbnede med geværer og høtyve, store klubske jagthunde gøede af fuld hals omkring dem. Landsbyens beboere måtte have opdaget ham. De styrede lige mod en gammel faldefærdig vandmølle, som lå ved floden. Jeg sprang ned fra vognen og fulgte efter. Hundene måtte have fået færden af ham, for mændene slog kreds om den gamle træbygning. Hvis han virkelig havde gemt sig derinde, havde han ikke en chance for at undslippe. Pludselig så jeg i et vindue op under taget det ansigt, jeg kendte og frygtede. Uhyret stirrede lige på mig. Der er han! Råbte jeg. Hans udtryk forvandledes til angst. Måske forstod han trods alt, at jeg ikke kunne tilgive ham det, han havde gjort. Mændene nærmede sig nu med deres fakler, men ingen turde gå ind i møllen. Stik møllen i brønd, råbte en mand. Og jeg genkendte manden, som havde mistet sit barn. Han smadrede en rude, også med sin fakkel, ind i møllen. Ilden fængede med det samme. De andre mænd begyndte nu fra alle sider at stikke ild på det gamle træværk, og et øjeblik efter stod hele bygningen omspændt af flammer. Jeg hørte skrig derindfra. Uhyret kom nu til syne i vinduet og skreg af rædsel, mens han kæmpede for at komme væk fra ilden. Men han kunne ikke. Han sendte mig et bønfaldende blik, men jeg vendte mig bort og gik tilbage til hestevognen. Den følgende morgen stod jeg igen ved vandmøllen. Nu var den kun en rygende askehob. Jeg gik ind i ruinen for at se efter rester af ham.
men jeg fandt ingen. Omkom han den nat, eller lykkedes det ham alligevel at undslippe? Jeg ved det ikke. Og jeg ved det stadig ikke. For få år siden besøgte jeg landsbyen igen. Den havde forandret sig meget. Der var ingen spor af vandmøllen, og borgen, hvor Igor og jeg i sin tid havde arbejdet, var for længst revet ned. Men mændene i landsbyen fortalte mig, at to bjergbestigere for nylig var stødt på fodspor oppe i den evige sne. Fodspor af sko fra et menneske, som måtte være af enorm størrelse. Jeg fik mine bange anelser om, hvem de fodspor måske kunne tilhøre. Så jeg rejste med det første tog fra landsbyen, og jeg vendte aldrig mere tilbage. Ja, og det kan du sikkert godt forstå, ikke? Men nu har du hørt min historie. Den var også lidt sørgelig, synes du ikke? For selvfølgelig var det synd for uhyret. Ja, jeg skal aldrig prøve at lave et menneske igen. Og jeg synes egentlig heller ikke, at du skal forsøge. Vel? Nå, men nu tror jeg, jeg trænger til et ro og en god nattesøvn, så jeg vil lægge mig til at sove. Og det synes jeg egentlig også, at du skulle. Forresten, var der ikke lige nogen uden for dit vindue? Nå, det var der ikke. Jamen, det er nok mig så, der bare har taget fejl. Kan du så sove godt? Godnat.